Det er blevet guitartid, og i dag vil jeg simpelthen vise dig, hvordan du kan spille klassikeren Kald det kærlighed med Lars Lilholt. Og den kommer til at lyde sådan her. Kald det kærlighed. Kald det Masser af mennesker elsker det her nummer, og en del mennesker elsker at hade det her nummer. Men man må give Lars Lilholt, at han har skrevet noget af en ørehænger med Kald det kærlighed. Hvis du skal spille sammen med ham og resten af bandet, så skal du bruge en kabo her i tredje bånd. Men hvis du ikke har sådan en liggende, så dropper vi lige den resten af lektionen. Så nu spiller vi det altså bare med åbne strenge, så kan alle ligesom være med. Lad os lige starte med at kigge på de akkorder, vi skal bruge. Man kan i princippet spille den her sang bare med fire af de sådan rimelige gængse akkorder, men hvis man skal spille det helt rigtigt, ligesom Lars Lilholt Band gør, så skal man altså have gang i en del flere, og nu viser jeg lige dem alle sammen, så du har overblik. Vi skal starte med en C-dur. Det lyder godt for femte streng. Så skal vi spille en, den akkord, der hedder G med H i bassen, og der vil jeg i den her sang anbefale, at du spiller den sådan her faktisk. Så fingeren dernede på den første streng, og langemanden op på femte streng i andet bånd. Du kan, hvis du synes, at den er lidt svær med lillefingeren, også godt slippe afsted med bare at spille langemanden herfra. Det vigtige i den her forbindelse er, at man spiller fra femte streng, så du også skal dæmpe sjette streng med tommelfingeren. Du spiller bare fra femte. Så kommer vi til en A-mol, femte streng, og en god gammel G. Det var fra sjette streng. Så skal vi have gang i en F, og der tror jeg faktisk, at jeg for det meste kommer til at spille den her F, hvor jeg dæmper den lyse streng med mine pegefinger her, samtidig med at jeg trykker anden streng ned på første bånd, og samtidig dæmper den dybe streng med tommelfingeren, så man spiller dem alle sammen, så lyder det sådan her. Ja, ikke? Du er også meget velkommen til at spille den her F maj, som godt kan fungere fra femte streng, og du kan måske eventuelt også dæmpe den nederste streng her med pegefingeren, hvis det er, så bliver det bare en almindelig F. Yes, så skal vi have en D-dur. Den er fin for femte streng. Vi skal have en A-dur. Så skal vi have en, også for femte streng, A-dur i øvrigt. Så skal vi have en H-mol. Den kan du tage sådan her. Lidt åben udgave af en H-mol. Lyder godt for femte streng. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi, hvis det skal være helt rigtigt, bruge en A med cis i bassen. Og den ser sådan her ud. Sådan der. Der ligger man jo også pegefingeren over de her tre strenge, og der er det umuligt ikke også at lægge pegefingeren over den nederste streng, men den her tone skal ikke være med, så man skal kun trykke de her tre, altså fjerde, tredje og anden streng ind. Så den sidste der streng, der skal du lige løfte din pegefinger lidt hernede for neden, sådan, så den dæmper. Og så skal du have din ringefinger heroppe i fjerde bånd på femte streng. Lyder den sådan der. Du kan måske også gøre det med lillefinger, hvis det er nemmere for dig. Det er bestemt ikke nemmere for mig. Yes. A med sidst i bassen. Grunden til, at der er så rasende mange akkorder i den her sang, det er, fordi den modulerer hen mod slutningen. Det betyder, at man spiller det højere. I det her tilfælde spiller man det hele en tone højere. Og det behøver du sådan set ikke at gøre, medmindre du insisterer på at spille sammen med Lars Lilholt Band. Hvis du bare spiller det selv og skal sidde og synge, så kan du bare lade være med at modulere. Og så slipper du altså for ret mange af de her akkorder. Det er den ene ting, jeg vil sige til dig, inden vi går i gang med stykkerne. Og det andet, jeg vil sige til dig, er, at hver gang der kommer de her akkorder, hvor det er et eller andet med et eller andet i bassen, altså for eksempel G med H i bassen, eller A med cis i bassen, så kan du altså sagtens slippe afsted med bare at spille den oprindelige akkord, altså simpelthen bare spille G eller A i stedet for. Vi skal igennem en lille intro på 6 takter, og et vers og et omkvæd, og så en outro i Kald det kærlighed. Og vers og omkvæd er faktisk fuldstændig samme, og introen er bare de sidste 6 takter af vers og omkvæd stykket. Så det er rimelig meget til at have med at gøre. Men fordi Lars han har valgt, at der skulle ske noget hen mod slutningen, så kommer der den her lille modulation, altså der, hvor han spiller sangen i en anden toneart. Han skifter toneart for at gøre det lidt mere opløftende, tror jeg, lige under fløjtesoloen. Så det kommer til at føles som om, du skal lære 2 stykker. Men nu starter vi lige med det første grundlæggende stykke.
lad os bare kalde det omkvædet. Det starter på C, akkorderne kommer på skærmen her. Jeg spiller det igennem ganske langsomt, og lige nu spiller jeg bare nedslag på alle taktslagene. Så jeg spiller altså 4 gange per takt. Der er en del takter, som du kan se, hvor der er 2 akkorder. Der spiller jeg 2 slag på hver, ikke? Så kører det. Okay, lad os prøve en gang. Langsomt, kommer her. 1, 2, 3, 4, og C, og G nu. Og tilbage til C. 1, 2, 3, og så F, 4, og 1, 2, 3, G. 1, 2, 3, 4, og C til G med hovedbas nu. Yes, super godt. Jeg er sikker på, at det kørte for vildt for dig. Det er altså både vores vers og vores omkvæd. Og introen er simpelthen bare samme stykke, som starter på den her lille nedgang, kan man sige. Den siger for C, G med H i bassen, A-mol, G, F, G, C. Det stykke der. Det er introen. Ja, så langt, så godt. Jeg synes faktisk på en måde, inden at jeg lige viser dig, hvordan de her akkorder ser ud, efter han har modelleret, så synes jeg faktisk, at vi skal have gang i noget rytmeværk allerede nu. Fordi det er også rimelig overskueligt, egentlig. Og det er det, som du kan sagtens bare spille med nedslag, specielt når man får den lidt op i tempo, så lyder det faktisk fint. Så hvis du synes, at der er nok arbejde med at skifte mellem de her akkorder, så bare hold dig til de der 4 nedslag på hver takt, så kører det super. Men det andet, man kan gøre, hvis man lige skal give den en ekstra tand, så kan man ty til den gode gamle ned, ned, op, op, ned rytme. Så lad os lige øve den rytme, så du har fuldstændig styr på den, hvis du ikke har spillet den før. Nu lægger jeg bare lige en hånd hen over strengene, sådan så at vi ikke må tænke på akkorder og lyde og sådan noget. Koncentrerer vi os lige om højre hånden. Den siger altså sådan her, at vi skal have gang i de underdelinger, der hedder 8. dele. De lyder sådan her. 2, 3, 4. Og så sidder lige og fyrer den af sammen med mig sådan her. 1, 2, 3, 4. Så altså nedslag og opslag, ikke? Yes, så siger rytmen sådan her. 3, 4, ned, ned, op, op, ned, ned. Ned, op, op, ned. Ned, ned, op, op, ned. 1, 2, 3, 4. Alright. Det håber jeg, du er med på. Jeg er sikker på, du er. Så den er altså rigtig god at bruge på alle de takter, hvor der kun er én akkord per takt i den her sang. Og i de andre takter, hvor der er 2 akkorder per takt, der lyder det fint bare at spille de her nedslag. Så man ligesom har de to at skifte imellem. Og som altid med det her strumming-værk, så er det rigtig vigtigt, at du ligesom holder gang i dine ned- og opslag hele tiden. Fordi når du så spiller de her takter, hvor der er 2 akkorder per takt, og bare spiller nedslagene, så kan det godt være, at der lige sådan, jeg har sat opslag ind en gang imellem, så det lyder sådan her. Men det lyder super fedt, og gør det faktisk sådan mere dynamisk og sådan noget. Men der er det altså rigtig vigtigt, at du hele tiden har gang i din højre hånd. Så hele tiden nedslag på sammen med foden på pulsen og opslag på de overslag, der er imellem vores pulsslag, ikke? Alright. Lad os lige, inden vi går videre, lige arbejde lidt med den her rytme ved at spille et omkvæd igennem med rytmen. Så og lidt hurtigere, end vi gjorde før. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yeah.
Sådan her kunne man jo bare have fortsat, og alt havde været godt, og man har spillet hele Kald i Kærlighed. Alle havde været glade, undtagen Lars. For Lars tænkte, der skulle ske noget. Og det, der skulle ske, det var, at den skulle lige have lidt mere power halvvejs i sangen. Og det kan man jo gøre, det er faktisk et trick, der er benyttet utrolig meget i Grand Prix sammenhæng. Ved simpelthen at spille fuldstændig det samme, men spille det, ligesom rykke det en tone op. Så det gør vi lige nu, så kan du nemlig hele. Jeg spiller det bare rimelig langsomt igennem. Men jeg tror, jeg spiller det med vores lille strumming-rytme, så er det ligesom to fluer med et smæk. Så vi starter altså på D. De nye akkorder er her. Her et eller andet sted. Ja, lad os bare lige gøre det. Kommer her. 1, 2, 3, 4, D, 2 og A, 3, og D, 2, 3, og så G, 4, D, 2 og til A, 4, 1, 2, 3 og til D, A med sissi bassen og hummel og A, og til G og A. Det eneste, der er tilbage at gøre nu, er vel sagtens at spille Kald det Kærlighed igennem, tænker jeg. Jeg kan lige hurtigt rise formen op for dig. Det er sådan, at vi starter med en lille intro, som jo er de sidste 6 takter af vores omkvæde stykke. Så kommer der 5 gange vers-omkvæde stykket fra C. Og når de 5 gange er vel overstået, så den 6. gang, det kommer, der kører man simpelthen bare hårdt på fra D, altså samme stykke, bare med at starte fra D, ikke? Som du også lige har lært. Så kommer det 4 gange igennem der, og så kommer vores outro, som er de sidste 6 takter af stykket fra D. Det kan være, det er en lille smule uoverskueligt for dig, men nu tror jeg, at vi gør det, at vi spiller introen, så spiller jeg 2 gange fra C, så spiller jeg 2 gange fra D, og så spiller jeg outroen. Så må du lige selv lige hælde de sidste par gange ind, når du skal spille det sammen med Lars Lillehold. Ikke? Og vi spiller det sådan et tempo, der er rimelig tæt på originalen. Okay, kommer her. 1, 2, 3, 4, 1. Det var vist alt, hvad vi kunne klemme ud af Kald det Kærlighed, tror jeg. Det er jo rigtig syng mednummer, så det er altså god at hive frem til familiefesten eller rundt om lejrebålet eller andet. Det er en god ind at have i baghånden.
Hvis du ikke allerede er der, så stik lige ind på min hjemmeside guitartid.dk og se, om der ikke er nogle flere spændende og meget, meget gode lektioner, som du kunne få glæde af derinde. Der kan du også lige skrive det op til mit nyhedsbrev, så vil jeg blive meget glad. Og ellers så må du have super god fornøjelse med at øve dig, til vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej.